Vi mennesker elsker at putte ting i kasser og generalisere. Men i virkeligheden er det naturligvis en forsimpling. En enkelt kategori kan dække over mange forskelle. Og forskellige kategorier kan have mange ligheder. 90% af verdens befolkning har adgang til elektricitet. Det er nærliggende at tro, at det er jævnt fordelt ud over hele verden. Men virkeligheden er bare, at gennemsnittet på 90% dækker over en meget skæv fordeling. Størstedelen af verden har en dækning tæt på 100%, men store dele af Afrika har en dækning under 50%. Generaliseringer kan være helt nødvendige for at forstå verden. Men en gang imellem bliver vi også nødt til at spørge os selv, om vores kasser deler verden op på en meningsfuld måde.